They're still here, but Overs T. Henson. Where were the primært for her i verden? Vi holder fred. Fred og orden. Og hvordan går det så med det? Det går sgu helt meget godt. Men jeg kan se, at der er ingen krig her rundt. Det er ikke noget, det er bare en øvelse. Bare rolig. Okay, men det lød ret højt. Nej, det gjorde jeg ikke. Okay. Det lyder ikke højt. Nej, okay. Der går rygter om, at I skulle have haft uforsømmelig omgang med lige og taget heltebilleder af den slags. Vi har ikke noget til billeder med hernede. Jeg har slet ikke noget. Nej, har I ikke noget? Nej, nej. Jeg synes, at billeder ikke gør sådan noget med sorry. Hallo, hallo. Hvor er det kolde pakke på danskov? Kjell, kom herover, mann! Fikk han! Er han død? Hvor fanden er han død? Jamen, prik, se ham! Nu skal han er sød! Der går også rygter om, at I har lavet tortur på afghanske fanger. Tortur? Ej, det... Ej, hvorfor fanden skulle vi gøre det? Det gør vi kun, hvis de tæller meldt sig til. Der er nogen, der godt kan lide det. Altså, kender jeg selv hjemme på Danmark. Hey, Chris! Hey, Henning! Er du fanget? Jeg kan ikke hjælpe jer. For helvede! Stop! Ja, sæt dig. Kom der. Du har fundet en grim en. Ja, så at sige i stedet. Hvad skal du gøre ham? Det ved jeg ikke. Hvem er din leder? Allah! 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 Jeg ved sgu ikke, hvem Allah er. Ved du, hvem Allah? Allah. Allah. Prøv at sige... Hvad skal vi bruge? Idiot. Jeg kan egentlig godt lide den her stikvåben. Ja, skruetrækkerne er fint, men altså... Nej, men... Jeg må større! Der er mere kraft i den der, det er der. Jamen så. Nej, han er skræmt der, det kan man se, det kan man se. Han virker meget skræmt. Jamen den her! Hvad fanden... Ej, Henning! For satan da! Det er gået meget i medien, at folk får posttraumatisk stress af at være i Afghanistan. Har I nogen med det? Nej, det er... Jo, der er ham der Kjell. Han er sgu lidt en svans. Han fik noget stress over...
Ja, det var bare en skød, og der var lidt stil, og det var Henning. Han er lidt speciel, det kan jeg ikke gøre. Ej, jeg blev bedt om at lave en dagbog, fortælle om posttraumatisk stress. Siger folk, det har. Det har jeg ikke. Jeg var lidt chokeret. Han døde var. Henning, han skød, om jeg var. I hovedet! For helvede! Og hvad kan Henning? Fej! Det går også meget i medierne, at de bruger alt for mange penge på den her krig. Penge? Nej. Oberst! Oberst! Det er kraftedeme nu! Når Gæske ligger lede ligge ude i grøften. Kom afsted for fanden, vi skal ud og kæmpe! Ud af den dejskud.